Værsågod! Henriettes mor for første gang til træf hernede. Jeg skulle da sige, at han åbner ballet rimelig hårdt. Det er bare derude og sætte os bare på med snortoppen, kammerat. Og tager det rimelig roligt. Ja, tak, der er ude til kanterne. Sådan der, det er sgu godt gjort det der. Og nu når hun kommer ud, ikke også, så skal I huske lige at kigge godt efter. Se hvor chokeret hun er. Og så skal I jo huske, når Henriettes mor Stive, så skal I give hende en kæmpe hånd. Det er første gang, hun er ude at køre i sådan en bil der, og bliver flået rundt på en bane med den måde der. Og det er også første gang, hun er til en af de her træf. Så jeg vil sige til hende, hun skal have en kæmpe hånd for at støtte Henriette i det her dejlige arrangement. Det kræver virkelig også at bare stige ind i en bil og blive slynget rundt sådan der. Og jeg blev lige spurgt om, hvem det var, der sad ved siden af. Det er Henriettes mor, det vil sige eventafholderens mor, der for første gang er med. Så hvis I er i tvivl, så er det altså første gang, hun skal ud og køre helt sidelæns. Men han klarer det sgu godt ham her, makkeren her. Det er rigtig godt kørt af ham. Han kunne da godt lide at servere en fadbank til hende, mens hun sad derinde. Det tænker jeg. Godt ud til kanterne, det er faktisk rigtig godt kørt det der. Han er sgu meget god. Og er I klar til at give hende en hånd for at køre ud første gang? Også ham chaufføren der. Hvor hun får sgu lige en bonusrunde. Sådan. Sådan hvis der også være der. Sådan der, giv hende lige en kæmpe hånd. Your soul's a paper, hold this hand and run now. Oh, we feel the groove, we're never static. Jo, lige kys til kejlen dernede. Jeg har så opdaget. Det er vist godt, Greta Thunberg ikke er her i hvert fald, så tror hun havde brokket sig lidt. Den har helt sin egen melodi.
Så holder vi lidt begrænserfest derovre. Der er kommet gang i den igen. Ja tak, giv ham da lige en kæmpe hånd. Ikke stillestående brænder. Trille. Det er sgu for dyrt i asfalt. Ballade med jer. Giv mig lige en hånd. Det er dejligt, så længe det ikke er regnvejr med, så af for at høre. Den vores film brændslukker midt i døren her. Ja, så kan man affyre den gang på sin firehjulstrækker. Sådan, begge med i. Giv lige en kæmpe hånd. Snorkermand. We way slow, yeah, we got the magic. Break beats, yeah, our sound is graphic. No feature, yeah.